Altså, er den ikke startet? Ja. Hej venner. Hej mor. Husk, han ikke må løbe. Ja. Men, er I klar? Ja. Og tyk godt. Ja. Kvæs kernerne, for det er det stærkeste. Klar? Toilettet her. Er I klar? Vent. 3. Okay, vi gør det nu. Vi siger det i kor. 3, 2, 1. Nu. Ja, I skal. Ej, den er meget stærk. Jo, vil du få luft? Jeg synes ikke, den er så stærk. Det synes jeg heller ikke. Gør det frivilligt, det? Den bliver stærkere stadig, synes jeg. Ja. Ja, den fortsætter med at være stærk. Den bliver trinvis stærkere. Ja. Den er topper ikke endnu. Nej, mand. Øj. Vi har papir til tørretårne. Det var sindssygt. Indtil videre, men det er stærkt som Ghost. Hvordan? Det er stærkt som Ghost. Synes du det? Ja. Jeg synes, det gør mere ondt på tungen. Ja, det skal gøre nat. Der kom en. Det er lige sådan der. Den er god, ikke? Jo. Ej, min øre, mand. Hvad sker der? Det kan bare under stærk. Ja. Jeg håber ikke, den bliver stærkere nu. Nino ligner ikke faktisk piger, den ser tudefilm. Nej. Jeg synes ikke, den er helt nede i maven endnu. Det synes jeg. Det er sådan her. Ja. Det værste er hver gang den synker. Ja. Ja. Jamen, det er så ulækkert det her. Ja, det er det virkelig. Er der nogen af jer, der har det som om, vi skal brække jer? Lidt. Overhovedet ikke. Nej. Jeg har også lidt. Lidt her. Og vær klar, for jeg vil ikke have sådan noget ud over mig. Ja, det gør den. Øj, hvor er det stærkt. De har virkelig nogle tudebjæl. Jeg synes, det er også. Ja, det gør den. Er det meget stærkt, Julius? Julius klarer det godt. Klarer det godt. Ja! Gå nu væk, mand! Spærler! Hallo. Han har kun spist en del af en habanero. Og jeg troede virkelig, at han... Jeg troede virkelig, at Julius ville dø i starten. Ja, men det er også vigtigt. Men ja, det gør Han han. ligger sådan. Ej. Er du okay, Julius? Skal du have noget vand? Nej. Er du sikker? Tag noget is. Vil du have noget is? Hvad? Bare lige en hurtig besked til dine forældre. Vi undskylder. Og vi håber, at du er frisk i morgen. Eller senere på dagen. Det konkluderer smagningen af Bloody Mary på 1,5 millioner Scoville. Ja, men vi får ja. Lige stykke. Ja. Men Kom lige til at tænke, at nogen der vil have en japalænder sådan lige til at skylle ned med. Ja, det er faktisk ikke så Ja, stærkt. de er oven på isen. Det er faktisk godt. Ja, det er. jo tak.